Jeg har lavet mig fortælle, at der var ryger herindefra, der har fået til vane at drikke om tirsdagen. Det havde de ikke gjort i Kina. Her er en historie om en pige, der hedder Lee. Hun er 14, bor i Vejde, og om hende har jeg at sige. Hun møder altid op i skolen, og selvom hun har det svært, har hun altid, hvad læreren siger, skal hun nok få det lært. Lige, hun går på skole fra klokken 7 og står til 5. Men dagen er ikke omme, selvom hun er kommet hjem. Så står den på lektier, nogle gange ind til klokken 4. Hun gør det jo med glæde, der række dine bier. Så hvordan kan du sige, at I ikke vil have den skid? Har I bare set jer og taget i statens tid? For kineserne de kommer, hvis I ikke passer på. Og de tager de der dos, som I ellers kunne få. I siger i skole 13, lektierne er noget lort. Men i Kina er det I laver faktisk ikke noget stort. Vi er jo Danmarks fremtid, så få det ind i jeres hoved. Også selvom at I altid har alkohol i blod. Så hvordan kan I da sige, at I ikke vil lave en skid? I ved ikke, at I kommer ud af satans tid. For det viser nu, de kommer, hvis I ikke passer på. Og de tager de der jobs, som I ellers kunne få. At jeg har forstået budskabet.